Jeg er kommet til at forbinde mig mere og mere med naturen, og faktisk være natur. Alt hvad der var imellem mig og naturen, blev stille og roligt taget væk. Jeg blev inviteret til en fest i Aarhus på en gade, hvor forhaverne var veltrimmede og skraldespandene stod pænt på række. Fliserne var fejet, og alt var upåklageligt. En fyr med hvid skjorte og gelé i håret kom hen til mig i køkkenet, hvor jeg stod, og spurgte med et smil, hvad det var, jeg skulle i Afrika. Jeg skal bo hos en shaman og gå i lære hos ham, svarede jeg, kort og formelt, men også lidt stolt over, at vejen imod mit kald var åbnet. Hvad skal du bruge det til, spurgte en kvinde med en tone, som allerede i forvejen fortalte, at jeg jo ikke kunne bruge det til noget som helst. Vinden havde taget mig, og jeg lænede mig ind i den og lod mig føre. Så mødte jeg 2 sangomaer, som med det samme kunne se, at jeg var kaldet til at være sangoma. Og de begyndte at grine, fordi de havde forventet, at jeg ville komme til dem. Og det, som var særligt for mig, det var, at jeg selv godt vidste, at det var min vej at gå. Fordi jeg havde selv haft en åbning til at se det. Så Kutala, nu må du hellere komme frem med, hvad du kan lave medicin til Sissi, sagde Dada, som om jeg vidste, hvad der kunne hjælpe hende. Ja, Dada, det skal jeg nok, sagde jeg. Det var ikke nu, jeg skulle fortælle ham, at jeg ikke anede, hvad der kunne hjælpe hende, og at jeg var sikker på, at uanset hvad, ville hun være død, inden dagen var forbi. Fællesskabet er det altafgørende der, hvor de bor. Og det at være en del af fællesskabet, det er det, som er det vigtige. Så jeg skulle indgå i et fællesskab og på en måde sætte hele min proces til side og først forstå, at jeg var en del af et fællesskab, før jeg overhovedet kunne gå i gang med min vandring. Jeg startede med at skrive bogen som en roman, men så var der en kvinde, som sagde til mig, at det ville være meget mere spændende, hvis man vidste, at det her det rent faktisk var noget, som jeg havde oplevet.